Når man rejser ud, lærer man nyt. Både om sig selv, fordi man gennem mødet med det fremmede spejler sig selv og ens identitet, ens baggrund og kultur, men også fordi man bliver bevidst om andre kulturer, nutidige og fortidige. Lige siden 1660 havde den europæiske adel og overklasse ofte foretaget en dannelsesrejse igennem Europa, hvor ophold i blandt andet Venedig og Rom var essentielle punkter. Senere blev det mere og mere almindeligt, at også kunstnere foretog en sådan dannelsesrejse for at få adgang til kunstværker, de ellers ikke ville have mulighed for at se og lære af. I denne sammenhæng har Italien altid haft en stærk tiltrækningskraft på skandinaviske og især danske kunstnere. P.S. Krøyer, Christian Sartmann og Theodor Philipsen var blandt nogle af de kunstnere, som valgte at tage til Italien, og her mødtes de ofte i små kunstnerkolonier. De danske kunstnere fulgte traditionen for dannelse og uddannelse, og på deres rejser studerede de også antikken, middelalderens og renæssancens kunst. De malede landskabsbilleder og dyrkede først og fremmest naturen via farven, kroppen, bevægelsen og rummet. Selvom de besøgte de kendte kultursteder Rom og Firenze, valgte de at bosætte sig steder, hvor kunstnere og deres familie kunne indleve sig i den lokale italienske atmosfære og opdage og undersøge naturen med de fascinerende landskaber. Fynboernes rejser var ikke ferie, men arbejdsrejser, hvor kunstnerne betragtede og iagttog og fortolkede det sete og det sansede i forhold til deres kunstneriske udgangspunkt. Fynboernes kunst med motiver af natur og mennesket blev i Italien præget af en blanding af det klassiske og formelle formsprog, samt de nye stilarter og strømninger, som de havde set og oplevet i Paris. De malede det, de så, men ud fra deres egen overbevisning og med deres lære fra Sartmanns skole og med inspiration fra de impressionister, de havde set i København og i Frankrig. Friluftsmaleriet, som en del af malerne arbejdede med, var en nøje virkelighedsskildring. Når maleren havde udvalgt sit motiv, malede han det for sig i nuet. Det krævede disciplin i arbejdsprocessen at respektere realismens krav til ægthed, når dagens lysforhold konstant ændrede sig. Billedets sceneri i samspil med tidspunkt og vejr bestemte ofte, hvornår kunstneren kunne arbejde, på grund af solens position eller mangel på samme, og lysindfaldsvinklen på billedet. Derfor havde kunstnerne ofte mange malerier i gang på samme tid, og var på de enkelte udvalgte steder igennem længere perioder, hvor de samtidig fik større indsigt i den måde, de lokale levede på, og hvor kunstnerne selv blev en del af dagliglivet på en anden måde, end hvis de var på gennemrejse. Christian Sartmann havde sit første Italiens ophold i 1875 til 1878, og han malede her sine modeller ind i historiske eller hverdagsomgivelser, men han malede disse billeder i sit atelier. I 1882 kom han igen til Italien og var nu præget af det nye fokus på friluftsmaleriet. I arbejdet med friluftsmaleriet måtte kunstnerne følge årstiderne, og dette bevirkede, at de i sommerhede perioder søgte mod kølige omgivelser. Sartmann mødtes i Rom med forskellige kunstnerkolleger, blandt andet Joachim Skovgaard, Viggo Pedersen og Theodor Philipsen. Theodor Philipsen skulle blive en vigtig inspirator for visse af fynboerne. Philipsen rejste af flere år rundt i Europa, malede og lod sig inspirere af kunsten, han så. Efter et kort ophold tilbage i København, tog Philipsen igen til Italien i 1879, rejste derpå rundt i Europa og kom tilbage til Rom, som han forlod, da varmen blev fortrykkende. Han var første gang sommeren 1883 taget til Sora, hvor han blev frem til januar 1884. Her malede han friluftsmalerier i lyse farvetoner og med dristige motivbeskæringer, som det ses her på billedet ved Lirifloden ved Sora fra 1883, hvor kompositionen er skåret lige over husenes tage, så himlen kun lige anes før ladets kant, og hvor bredden med vaskekonerne bliver billedets midte. Theodor Philipsen fandt med friluftsmaleriet til et kunstneriske virkested, og han var inspireret af den franske impressionisme. Han kunne med realismen og naturalismens værdsættelse af virkeligheden variere de klassiske motiver uden romantisering. Philipsens farver og palet ændredes og fik efterhånden en lys farveholdning. Varmen i Rom blev også for meget for Sartmann, som ligeledes brød op fra Rom. Hen imod opbrudstid for Rom i foråret 1883 havde Joachim Skovgaard og jeg aftalt, at vi ville tilbringe sommeren sammen i strengt arbejde i Sora. Flere skandinaver havde det sidste år malet der, og Krøyer havde gjort sine herlige markarbejder og hattemageren. Modelgrunden var oparbejdet. Den sidste majdag drog jeg afsted med alle mine malesager og kom forhåbningsfuldt til det forjættede land. Byen var større, end jeg havde tænkt, hotellet mere smudset, befolkningen havde mig en feber.
Motiverne var talrige, men miljøet tiltalte ikke helt. I Rom havde jeg hele vinteren arbejdet med en underskøn model, Ambrogio. Hans udmærket godmodige mandighed havde gjort ham til en kær gæst. Han havde stadig søgt at få mig op til sin fødeby, Civitadantino, 3 mil fra Sora. Intet steds får du bedre vin, herre. Intet steds finere luft, intet steds elskeligere folk. Feber har vi ikke. Dette genklang i mine ører, og da Skovgaard kom, bad jeg ham om at tage med op til at undersøge situationen. I området med bjergkæden Ambruzzerne, ca. 150 km øst for Rom, lå den lille bjergby i ca. 900 meters højde, omkranset af meget højere bjergtænder. Civitadantino, den lille bjergby, hvor tiden nærmest var gået i stå, og hvor kvinderne stadig bar vand på hovederne i konkager fra kilden, op ad bjergvejen til byen Trylleband Sartman. Han lejede sig ind i Casa Cerroni, huset som også bestod af byporten hos Signora Cerroni, en enke efter en vinbonde. Sartman skulle vende tilbage til Casa Cerroni og husets leder Signora Caterina mange gange frem til 1911. Sartman blev i Civitadantino indtil december, hvor han tog ned til Sora og holdt jul med andre danske kunstnere. I maj 1884 var han tilbage i bjergbyen og genoptog sit arbejde og malede friluftsbilledet langt lettere og lysere i farven end atelierbillederne fra Rom. Byporten går igennem Casa Cerroni, og Sartmans lejlighed lå ovenpå. Han kunne derfor følge med i hele byens liv og færdsel ud og ind af porten. Disse scener festede han på lærerne. Billederne fik en pæn modtagelse i Danmark, da Sartman vendte hjem i efteråret 1884. Sartman begyndte at undervise på Kunstnernes Studieskole i januar 85 og underviste her frem til 1908 med stort set årlige besøg om sommeren til Italien. Kunstnernes Studieskole skulle senere blive kendt som Sartmans skole på grund af hans store indflydelse på skolen og de forskellige elever. Sartmans dengang dristige og usædvanlige syn på farven fik en særlig betydning for eleverne. Han fik eleverne til at se formen i farverne og anvende komplementære farver til formgivning ved at sætte kolde og varme farver op imod hinanden. Og denne lære fik en stor betydning for de senere kunstnere. Sartman inviterede og opfordrede både gamle og nye elever til at komme til Italien og Civitadantino. Han fremhævede de klassiske værdier, han så i det mediterrane folkeliv, i den lokale kolorit og i renæssancekunsten. Maleren og forfatteren Sophus Danneskjold Samsø var elev på Sartmans skole, og han har beskrevet disse dannelsesrejser sammen med Sartman. Gennem Tyskland er der mange veje at vælge mellem, da der er god kunst så mange steder. En af vejene går over Stuttgart. Nogle norditalienske byer beses med kirker, klostre og samlinger, og så standses der for eksempel i Portofino for længere tid for at arbejde. Planen for Sartmans sommer i Italien var oftest følgende. Forsommeren ved kysten, Venedig, Portofino eller Pisa for eksempel, højsommeren i bjergene, Civita, eftersommeren ved kysten syd for Neapel eller tilsvarende egne. Portofino var dengang en uberørt plet, hvor arbejdet gik sin jævne gang, og hvor man kom på en naturlig og fortrolig fod med stedets mennesker. Formiddag og eftermiddag syslede man med sine billeder før aften. Efter aftensbordet enten en lille sludder med den ganske interessante værtsfamilie, eller en vandring ud til en flad klippe et sted på kysten, hvor man så lå i den lune aften, så på stjernerne, så på lysene fra Rivierens byer med de smukke navne. Rapello, Chiavari, Sestri Levante og så på ildsfluerne, der gennemkrydsede luften ind imod den mørke skov. Alle, og ikke mindst Sartman, nød denne rolige, arbejdsomme tilværelse, hvor motiverne kunne blive gennemarbejdet og forståelsen af landet udvikle sig. Henry Lørup blev den første elev fra skolen, som Sartman tog med til Italien i 1890. Først til Civitadantino, hvorfra Lørup malede nogle koloristiske, smukke malerier med lysende rene farver, hvor lys og skygge er angivet ved farvekontraster. Den Fynbo-relaterede maler Peter Tom Petersen kom også til Civitadantino, hvor han mødtes med Sartman og med Henry Lørup. Hans skitser indeholder elementer af reportageagtig karakter, og hans landskabsbilleder fra den lille bjergby behandler motiverne fint og nænsomt med håndværksmæssig kraft. Farverne på disse billeder er sarte og skære og viser, hvordan man har en fin sans har fanget aftenlyset og skyggerne på de fjerne blå bjerge. Senere tog Sartman og Lørup til bjergbyen Ravallo, som ligger ved kysten. Herfra malede begge kunstnere malerier med fugleperspektiv. Lørup skrev i et brev til vennen og maleren Karl Skov om Sartmans arbejde. Det er et lille billede, Torello set heroppe fra i gråvejr.
Det er i fugleperspektiv, og byen ligger så morsomt dernede. Han begyndte på det i går, og det er aldeles impressionistisk. Det kan godt være, at dette forgår, inden billedet er færdigt, men det bliver alligevel et dejligt billede. Derom er jeg aldeles overbevist. Zahrtmann malede flere billeder i fugleperspektiv af udsigten fra Ravello mod Torello. I en spændende komposition er horisonten forsvundet, og vores blik er svunget til at se på udsnit af landskabet, hvor sirlige marker og huse er malet detaljeret. Beskueren aner i højre side det lysende blå hav mod klipperne, men man kan ikke løfte blikket og se horisontlinjen. Henry Lørups ven Carl Skov kom selv første gang til Italien i 1909 og til Civita d'Antino i 1910. Han vendte tilbage i 1920 og malede her blandt andet opgangen til Civita d'Antino. Skov stadig arbejder med at gengive det atmosfæriske fornemmes også i dette maleri. En anden elev, der kom med Zahrtmann til Italien, var den lidt alvorlige og lidt ældre Poul Christiansen. Han besøgte første gang Italien i 1886, men det var først ved sit andet besøg i 1905, at han kom til Civita d'Antino. Poul Christiansen havde tidligt vist en fin koloristisk sans, og i malerier for Civita d'Antino males bjergene med en næsten prismatisk effekt. På et billede som dette, udsigt over Liridalen, har Poul Christiansen valgt at arbejde mod en komposition, hvor forsvindingspunktet er imellem de fjerne bjergtoppe. Maleren har placeret sig i skyggen fra en kirke i udkanten af byen, hvor også en gammel fårehyrde har søgt hvile på trappestenen til kirken. Udsnittet af kirken i venstre side og korset yderst til højre billedet indrammer den hvide udsigt over dalen. Farven har en nuancerigdom, som kan opleves ved at se på skyggen fra kirken, og der arbejdes med de komplementære farver, gule nuancer sat op imod skærende, sarte blå toner. På dette lille værk, Kirsebær i en frugtskål, ses hans bestræbelser for at udtrykke formen ved præcis anvendelse af farven. Krystalopsatsen står på et bord, som er placeret tæt på billedets forgrund, hvorved det nederste af foden på opsatsen er skåret af ved billedets kant. Ved denne komposition kommer motivet med kirsebærne helt tæt på, som i andre af Christiansens værker. Opsatsen er skildret fint og sart, og kirsebærne med en vitalitet og indlevelse. Baggrunden står i fin kontrast med de fine blå og grå opadrettede penselstrøg mod de formsvungne kirsebær. Hans signatur PSC står fint og diskret som et ornament, og som på mange af Christiansens værker nærmest en integreret del af billedet. Derudover står der med svag blyant, Civita d'Antino, juni 1905, under opsatsen midt på billedet, og signaturen ses igen her med blyant. I slutningen af 1890'erne kom to malere af hovedgruppen kaldt Fynboerne til Italien. Peter Hansen rejste til Italien i 1899 for en forsinket bryllupsrejse, hvor parret var i Olevano ved Rom og i Firenze. En fascination af Italien fik grobund i maleren og hans familie. I 1903-05 tog familien igen til Italien. Først bosatte familien sig i Pompeji, men da sommervarmen blev for meget, drog de op til Zahrtmann i Civita d'Antino. De drog videre til Napoli til den gode ven Theodor Philipsen og tilbage igen til Pompeji, hvor familien efterhånden fandt sig godt til rette og blev, mens Peter Hansen arbejdede på sin lære. I marts 1904 skrev Peter Hansen til Johannes Larsen hjemme i Danmark. Kære Lasse, i den sidste tid herude er det først, at jeg har begyndt at holde italienerne og landet, og uden at jeg kan sige dig nogen grund, undtagen som sagt, at det er lidt, der behøves. Et tilfældigt arbejde med motiv har åbnet mine øjne for det enkelte smukke sider ved italienerne, og har gjort, at jeg har fundet 100 andre på andre steder. Og det gør, at de dårlige og ubehagelige egenskaber, som de forresten ikke med deres natur kan lægge skjul på, er det ofte en dyd. De svinder ind i mine øjne og generer mig ikke mere. Samtidig er det også kommet til at holde landet heromkring. Skønt det er et vist stykke tilfældigt Italien og ikke så karakteristisk som Civita og de andre ofte bemalede steder. Her er nok den gamle by, og skønt den var grunden til, hvorfor jeg tog herud, da jeg tænkte, at der måtte altid kunne males noget. Så er det nu næsten gået i glemmebogen, og jeg får aldrig tid til at komme der mere. Jeg tænker ikke, at jeg får malet mere der, end den akvarel, jeg har med på udstillingen, og det er jeg på ingen måde ked af. April 1904. Jeg har vist ikke fortalt dig, hvad det er, jeg maler. Det er landevejen her ved Pompeji med drenge, der sanker hestemøg i kurven. Viggo Johansen, som har været her et par måneder, er nu rejst hjem. Philipsen hører jeg en gang imellem fra. Han er i Rom, hvor han laver et spand okser for plov og skal vist til at have det støbt i bronze. Midt i juni bliver der vist for hit her i Pompeji, så tænker jeg, at vi tager til Civita. Gødningssamlerne, som han malede i Pompeji, skulle blive et af de værker, som provokerede en gruppe af symbolistiske malere i Danmark.
Fynboerne blev hængt ud i en avisstrid, som senere skulle få navnet Bondemalerstriden. Striden handlede også om udstillingsplads i København, hvor ikke alle mente, at malerier af gødningssamlede italienske drenge burde hænge. Peter Hansen malede under ophold i Italien malerier, som er usentimentale og umiddelbare. Hans portrætter fungerer finest, når de udføres som studier, eller når det er familie og nære venner, der portrætteres, som på dette lille fine billede Bimse i Slaraffenland. Datteren Bimse står op ad en mur og piller appelsiner, og bag ved den grå mur og porten ses lunden med bunende appelsintræer, og bagved igen blå bjerge, der bringer et langstrakt perspektiv ind i billedet. Billedet er et smukt komponeret lille værk, med brøndspanden på den lave mur ved siden af Bimse, og katten, der nysgerrigt kigger ned på hende oppe fra sikkerheden på den høje mur. Billedet er poetisk komponeret og indeholder, som titlen angiver, et strejf af eventyr og sødmefyldt barnlig uskyld. De fremmede landskaber, det fremmede folkeliv, gav Hansen nye motiver, og han malede billeder med frie, impressionistiske kompositioner, også inspireret af vennen Theodor Philipsen. Begge kunstnere gør os opmærksom på lyset og farvernes billedskabende muligheder, men Peter Hansen viser os samtidig et engagement i medmennesket, hvor landskabet, kulturlandskabet, lyset og atmosfæren bliver en del af billedets helhed. Både på billedet med gødningssamlerne og på den lille akvarel, en opkørt vej ved Pompeji fra 1904, lader Peter Hansen en vej løbe fra forgrunden af lærredet hen imod baggrunden. På gødningssamlerne er horisontlinjen placeret højere. På den lille akvarel ser vi et mennesketomt sceneri, men vi er bevidste om menneskets ageren i landskabet med den opkørte vej og bygningerne foran vulkanen Vesuv. Den mudrede vej, som skærer sig igennem billedet og løber mod forsvindingspunktet, er beskrevet med brede akvarelstrøg, som er så typisk for Peter Hansen. De lyse huse i mellemgrunden af billedet får et kubistisk udtryk og viser os, ligesom den opkørte vej i forgrunden, kulturens påvirkning. Akvarellens fine farver fremkommer også ved at lade papiret lyse igennem farven. Familien tog tilbage til Danmark i 1905, og værkerne blev udstillet på den frie udstilling både i 1904 og i 1905. Først i efteråret 1913 vendte Peter Hansen tilbage igen til Italien og blev det til august 1914, lige omkring 1. verdenskrigs udbrud. Fra dette ophold findes mange værker, hvor Peter Hansen synes at tage fat, hvor han slap 10 år tidligere. Men nu er mennesket mere i centrum. Billederne er malet med en moden malers erfaring, øje og hånd samarbejder. Mange af disse mindre billeder er hurtige værker, som er malet på steder, hvor han har udset sig et motiv. Disse malerier, som har en skitseagtig karakter, viser hans evne til at fange stemninger og bevægelser. Situationer bliver beskrevet med hans hurtige, rutinerede og præcise pensler. Han skitserede ikke først motivet op med et blyant, men brugte penslen til at skabe omridset af sit motiv og påføre farven i tynde, ofte tørre lag på lærredet. Det kan ses på værker som Pige kaster bønner. De fleste af disse skitser blev ved hjemkomsten indkøbt til Faaborg Museum og blev hængt op i den nye museumsbygning i 1915. Peter Hansen vendte tilbage til Italien på 2 yderligere og længere ophold. I 1920 vendte han tilbage til den nu forandrede bjergby Civitanantino. I 1915 havde et ekstremt jordskælv ændret byen for altid, og mange af de bygninger, som kunstneren havde for evigt, var styrtet sammen. Fritz og Anna Syberg besøgte første gang Italien i 1905, hvor de rejste sammen i Jens Birkholm og opholdt sig i Firenze. Fritz Syberg havde fået et mindre stipendium, der gjorde, at parret kunne tage til Italien et par måneder. Trods de 5 børn i alderen 1-10 år, kunne Anna Syberg tage med, da Fritz's søster kom og boede i deres hjem og passede børn. Efter sin hjemkomst i slutningen af maj 1905, skrev Fritz Syberg til Theodor Philipsen, som før afrejsen havde været behjælpelig med oplysninger om Italien. Kære Philipsen, jeg er lige kommet hjem fra min rejse i Italien, som jeg er overordentligt tilfreds med. Italienerne er dejlige mennesker, men i øvrigt vil jeg ikke udtale mig om dem, da du kender dem meget bedre end jeg. Jeg har set så meget udmærket malerkunst, fået så mange skønhedsindtryk, så det har varmet mit hjerte for lange tider. Raphael, Michelangelo, den venetianske kunst, mosaikkerne i Ravenna, det gamle amfiteater i Verona og gammel romersk portrætkunst. Kort sagt, nok sagt. Anna og Fritz Syberg fortsatte deres kunstneriske virke med inspiration fra deres rejse. Hun med akvareller, og han med malerier, akvareller og tegninger. Fritz Syberg var i sine tidlige værker påvirket af Sartmans lære om kontrastfyldte farvesammensætninger og lyspåvirkninger. Theodor Philipsen selv blev også en vigtig inspirator.
Fynboerne benyttede akvarellen både til skitser, til studier og til færdige værker. Især på rejsen var akvarellen nem at gå til, og i f.eks. Italien kunne man få papir og akvarelfarver i en helt anden kvalitet. Som modemalerinde valgte Anna Syberg kun at benytte akvarellen som medium. Fred Syberg arbejdede i 7-8 års perioder, og omkring 1910 begyndte han på en periode med akvareller. I 1910 blev det muligt for familien Syberg at rejse til Italien igen, og denne gang tager de nu 6 børn med. I februar samme år solgte Fred Syberg for 9.000 kroner på den frie udstilling, og desuden havde konservesfabrikant Mads Rasmussen besluttet at skabe en samling med fynboernes kunst, og både Anna og Freds blev repræsenteret i det nye museum. Mads Rasmussen afdrog hvert år på billeder, han havde indkøbt til Faaborg Museum, og dette gav familien Syberg et økonomisk råderum i nogle år. I november måned drog familien afsted mod Italien og bosatte sig i Pisa. Et stærkt venskab med forfatteren Johannes V. Jensen og hans hustru skabte en stor brevudveksling. Italien er og bliver for mig et stykke arbejde. Så skal jeg villigt indrømme, at et stykke arbejde som forløb interesserer mig meget. Jeg har taget stadig på en lille altan ud mod Arnoen, hvor jeg har tilbragt min første måned med at fæstne mit første indtryk af Pisa på papir. Det er Arnoen med sit murværk og sine broer, byens profil op mod bjergene. Det er vidunderligt helstøbt og harmonisk. Hvad der først slår mig ved Italien er det kolossale arbejde, alt sammen udført af menneskehænder, som ligger bag ved alt. Akvarellen fra Arnofloden 1910 har en spændende komposition, med den rundede flod i forgrunden, der næsten dækker halvdelen af billedfladen ud. Bevægelsen af det rundede forløb forstærkes ved husene og vejene, der ligger og følger flodens drejning. Motivet gentog Fred Syberg med forskydninger, både i akvarel med skravering og i akvarel med mere fokus på farverne. Nu begynder jeg at få fat på egnen her, både byen og landet. Der er forresten ikke så dyb forskel på land og by som herhjemme, synes jeg. 1000-årig kultur præger det hele. Det tog tid for Fred Syberg at falde til i Italien og finde ind til motiverne. Men da han først var i gang og havde gennemarbejdet motiverne, virkede det som om han fik udviklet en forståelse for landet. I dette tilfælde Pisa by og egnen omkring Pisa. Februar 1911 skriver Fred Syberg igen til sin gode ven Johannes V. Jensen. Jeg er selv meget optaget, uden at jeg dog får lavet så overvældende meget. Men jeg ved at komme i gang. Jeg har fundet et terræn ude nord for bymuren, over mod bjergene, hvor jeg nok tror, jeg kan lave 100 akvareller. Vinmarker, hvede og artiskokker i lange bede er det væsentlige. Bønderne er småbesiddere og overordentligt sympatiske at have med at gøre. Jeg er sikker på 2 ting. For det første, at det jeg er i gang med at male nu, ikke er rørt af nogen anden maler. Det er noget, de alle er gået forbi. For det andet, at alt hvad der hedder genrebilleder, skal det jeg laver blive kemisk rent for. For jeg håber at komme hjem med mindst 200 billeder, hvorimellem der ikke findes et eneste italiensk genrebillede. Akvarellerne, som Syberg fik skabt, rummer betragtninger og indtryk af den anderledes vegetation med oliventræer og vinstokke, som bønderne dyrker. De blå nuancer og toner, som Syberg arbejder med, lyser ud af akvarellerne. Sansen for farven og det anderledes solsvedende, men skarpe italienske lys med disen kommer til udtryk. Rytmen og logikken i den menneskedyrkede beplantning vises ved en gentagelse af afgrøderne, samtidig med at Syberg udtrykker naturens kaotiske og organiske overtagelse af den menneskeskabte struktur. I flere breve bliver han den udefra kommende betragter. Vi var forleden en tur ud til San Giuliano, en times kørsel fra Pisa. Der er noget ved San Giuliano, der ligger ved foden af bjergene. De er ikke særligt høje, men hæver sig ganske bredt som store marmorblokke, der stikker op igennem jordsmondet. De er overalt beplantet med olivenskove. I hver en revne i stenen er der plantet en vinstok. Bjergskråninger er bebygget med en slags stenhylder, en slags blomstertrappe, hvor urtepotterne er klippesten og planterne er oliventræer. Eftersom årene går og dækkes mere og mere af denne slid af planternes formodning, så det til sidst kun findes en almindelig bjergskov, men med en ujævn og knudret bund. Fra disse bjerge at se ud over sletten, hvor Pisa ligger, er som at se ud over en have, hvor hvert håndspred jord er behandlet med hånden. Familien flyttede nok rundt i forskellige lejligheder i Pisa by, men rejste ikke som andre danske kunstnere væk fra byens fugtige sommerhede. I 1911, efter at have tilbragt den første sommer i Pisas fugtige varme, valgte Sybergs på opfordring af Sartvan at tage til Pisa di Marina de 2 følgende sommer. Her lejede de sig ind på Hotel Ballestri, hvor børnene nød at være ved havet igen, som i de tidlige sommer ved Fyns Hoved.
En stor del af Fred Sybers arbejde fra dette Italiens ophold gengiver freskerne i Camposanto med stor nøjagtighed. Han lod sig fascinere af den monumentale og voldsomme fresko Il Trionfo della Morte, dødens triumf fra 1300-tallet, som han dernæst gengav minutiøst i form af en flere meter stor akvarel. Akvarellen Dødens Triumf blev købt af Faaborg Museum ved Sybers hjemkomst i 1913. Men billedet nåede ikke at blive hængt op, før motivets alvor indhentede virkeligheden. Kort tid efter sin hjemkomst døde Anna pludseligt som følge af komplikationer efter en operation. I årene før sin død nåede hun dog opleve en særdeles produktiv periode, hvor hun malede en stribe spændende og eksperimenterende akvareller af høj kunstnerisk kvalitet, ikke mindst i Italien. Hvad de danske kunstnere tog med sig hjem fra Italien, var værker med stemninger og et lys så anderledes fra det danske. Det er nu over 100 år siden, at billederne blev malet, men vi oplever stadigvæk den mediterrane stemning igennem disse værker, som giver os en lyst til at rejse ud, genfinde de steder, hvor malerne fæstnede tiden, giver os lyst til at lære om andre kulturer, og derigennem også lære om os selv.